Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en video, hvor jeg fortæller, hvad man skal købe og ikke skal købe til sine nye marsvin. Så lad os bare komme i gang. Den første ting, du kigger efter, det er et bur. Det kan godt være, at marsvin de er små dyr, men alligevel så har de brug for meget motion. Så det er vigtigt, at du finder et stort bur, som passer til det antal marsvin, som du har. Det absolutte minimum, altså det allermindst kan være for 2 marsvin, det er vist 100 gange 40 cm, men meget gerne større, fordi som sagt så har de brug for meget plads, og man får ikke glade og sunde marsvin ud af at være i et lille bur. Selvom marsvinene de har et okay stort bur, så er det stadig vigtigt, at de kommer ud og løbe hver dag. Akvarier og plastikbuer, det er slet ikke egnet til marsvin, da de slet ikke får nok luft derinde, og det kan skade deres luftveje. Man kan også selv lave sit marsvinebur. Man kan for eksempel selv bygge det af træ og lægge en plastikbund, eller man kan bygge det af et lille badebassin. Det har jeg faktisk også set nogen gøre, det er også meget smart. Så der er en masse muligheder, men bare give marsvinet så meget plads som muligt, da det er det, der er allerbedst for dem. Nummer 2, det er strøelsen i buret. Spåner eller savsmuld, som man også kan kalde det. Det er for det meste lavet af fyrretræ, og fyrretræ det afgiver også nogle giftstoffer, som ikke er særlig godt for marsvinets luftveje. Så jeg synes ikke, at man skal bruge spåner eller savsmuld. Det, som jeg bruger i mit underlag hos marsvinene, det er hemp. Det synes jeg selv er rigtig godt. Det lugter ikke, og det støver heller ikke. Og så er det også bare nemt at gøre rent, og det suger godt, når marsvinene de laver afføring eller noget. Så det kan jeg klart anbefale. Man kan også bruge Carefresh eller Boxo Comfort. Det er også nogle gode mærker, men jeg tænker bare, at man skal prøve sig frem og se, hvad der passer bedst til jer. Det er nok mest i udlandet, men der er faktisk ret mange, som bruger fleecetæpper til marsvin. Jeg har ikke selv prøvet det, så jeg ved ikke, hvordan det helt fungerer, men det ser i hvert fald meget behageligt ud at gå på, men det er nok lidt besværligt at skifte, da det nok kommer til at lugte lidt hurtigt, hvis du tisser på det. Den næste ting, som også er en meget vigtig del, det er huse og skjulesteder. Jeg har et hus her, som er stået inde i marsvinets bur. Det er vigtigt, at ens marsvin har skjulesteder, den kan søge ly i, så den for det første kan få fred. Men også fordi at marsvin de er byttedyr, så de kan godt lide, hvis der er noget, de kan gemme sig under og søge tryghed i. Man kan lave huse mange forskellige ting. Man kan købe sådan et træhus, som jeg har her. Man kan også bruge nogle tunneller eller nogle rør eller broer. Man kan også bruge en lille papkasse, som man kan skære et hul i. Det kan de også godt bruge. Der er mange muligheder. Så er der vandskål, og nej, er der ikke. Så er der en vandflaske, som man også skal have fat i. Den her, den tror jeg har købt i Maxi-Zoo. Jeg vil klart anbefale, at man bruger en vandflaske til marsvin, da det holder sig meget mere rent, end det gør i en vandskål. I hvert fald marsvin, de kan hurtigt svine den vandskål til, og så er det altså ikke særlig rent vand længere. Så derfor så synes jeg, at man skal bruge en vandflaske. Selvom vandet i vandflasken det holder sig rent, så kan det altså godt blive beskidt. Og det bliver for det meste beskidt op i den her toppen af den. Jeg ved ikke lige, om I kan se det her, men den her det er en gammel en, som har været inde i deres bur. Den er også lidt snavset, så det er vigtigt, at man husker at rense især den her, ellers er det altså lidt lækkert vand til sidst. Det næste jeg har her, det er en madskål. Jeg bruger faktisk ikke særlig tit den her madskål, fordi jeg i stedet for drysser deres foder rundt omkring i buret, så de skal gå rundt og finde maden i stedet for bare at få det serveret. Men ellers så er en madskål en rigtig god ting at købe. Jeg synes ikke, at man skal købe dem af plastik, da marsvin de så meget nemt kan vælte madskålen, så maden bare kommer ud over det hele. Så man skal i stedet prøve at købe en tung madskål. Det kan være sådan her. Den er af keramik, tror jeg det hedder. Den er sådan lidt tung i det, så marsvinet de ikke så nemt kan vælte den. En vigtig del af marsvinets kost det er hø, så derfor så skal man også få fat i en høhæk. Det kan være sådan en her. Man kan også få dem større, dem har jeg også oppe i deres bur. En høhæk det er en rigtig god måde at holde høet rent på, da det så bliver oppe i den her, og så kan de hive høet ud af den, når de skal spise.
På den måde så behøver høet ikke at ligge rundt omkring i buret, og så skal de spise det, som de har gjort helt beskidt. Så er der neglesaks til, når marsvinene skal have klippet deres klør. Hvis du har et langhåret marsvin, så skal du også få fat i en børste. Da det er vigtigt, at man husker at børste sit marsvin, da de ellers kan få knuder i pelsen over det hele, og det er ikke særlig rart for dem. Så er der også legetøj til marsvinene. Det kan være alt muligt. Det kan være træbolde. Det kan være sådan nogle bolde lavet af hø. Man kan faktisk også meget nemt selv lave dem ved en toiletrulle af pap, og så kan man klippe dem i stykker og gøre, hvad man vil ved den, og så kan de lege med den. Det er faktisk rigtig smart. Hvis jeg lige her til sidst skal tage nogle af de ting, man i hvert fald ikke skal købe til sit marsvin, som der desværre er mange, der gør, så er det kalksten og saltsten af mineralsten. Det behøver marsvin slet ikke, hvis de får nok af det i deres foder, altså hvis de får varieret grøntsager hver dag. Fordi marsvin, de kan faktisk rigtig nemt blive syge af det, da de kan få alt for meget kalk eller alt for meget salt, og det medfører jo til, at de skal til dyrlægen. Så lad være med at købe det. Det er bare spild af penge. Det var alt for den her video. Jeg håber, at du kunne bruge den til noget, og at du har lyst til at se med en anden gang. Så vi ses i min næste video. Hej hej!